en opbyggelig historie om en sulten klovnemutant, som har ret så svært ved at fange sin mad, fordi de hele tiden stikker af. Glem det, mand. Jeg vil have noget med action, laser, eksplosioner. Noget alle bombehackeren. Vi burde se Banke Banke på. En spændende detektivfilm noir med historiens største twist. Spoiler, detektiven gjorde det. Ja, flyt dig. Hvad med min western? Sædeldans. Cowboys, der bringer retfærdighed til det lovløse land. Revolvermænd på stribe. Piu-piu. Romantik på prærien. Hold op med din nonsens! Jeg sætter min film på, og ingen kan stoppe mig! Men vi ved jo ikke, hvad det er. Det er en top sej overraskelse! Titans, stop! Det her sker hver gang. Kan I ikke se det? Om vi så ser kung fu, krigsfilm eller noget, så handler filmaften om at være sammen. Robin har ret, Jav. Jeg hænger det her tilbage, og så tager vi det roligt og snakker om det. Hvad har du dog gjort? Ingen panik. Gå ikke i panik. Lad nu være med at gå i panik, ja! Filmaften er ødelagt! Ikke hvis vi henter det andet tv. Har vi et tv mere? Ja, i kælderen fra den gang vi besejrede Control Freak. Vi kælder din plan! Sandt. Ny mission. Find det andet tv. Titans, til kælderen! Men jeg kan altså ikke lide at være her. Enig. Har forladt og uden den glade følelse. TV'et må være her et sted. Tjek efter. Hvad? Det er mit køleskab. Jeg tænder for grillen senere. Se hotdogs. Okay. Måske er fjernsynet bag næste dør. Tænd lyset! Tænd lyset! Sluk lyset! Sluk lyset! Hvis nuttede dukker er det? Oh, det er min samling af uhyggelige dukker. Jeg synes, vi skal lede videre. Det må være den sidste dør. TV'et! Hvad? Det mener I ikke? Klap af. Jeg spadede en dæmon inde her for nogle år siden. Hej til dig. Så. Fjernsynet fuld af sneen. Hvor væk sne? Det må være sat forkert til. Slem buja! Det er en kabelkatastrofe, som en spaghetti-eksplosion, man ikke vil spise! Titans, ny mission! Vi må fikse tv'et, for ellers bliver der ingen filmaften eller noget tv nogensinde igen. Jeg ikke kan fikse det her, men hvis jeg skal gennemføre, får jeg brug for samtlige dimser, jeg har. Kvantefarveanalysering, protonkabelkastekrog og min lille ven. Kom så, lille abe! Beastboy! Kan du høre mig? Følg kablerne ned, indtil du finder videoindgangene! Jeg kan ikke klare det, jo! Jeg har ikke trænet til det her! Tag dig sammen, mand! Filmaftenen afhænger af dig! Bare klip den røde ledning! Hæ? Åh, mand! Du klippede den forkerte! Jeg ved, hvad den gjorde. Advarsel. Strømafbrydelse. Alle fængselsceller åbnes. Åh nej! Billedrørsmateksten er kortsluttet. Hvis du ikke klipper den rigtige ledning inden for 10 sekunder, eksploderer TV'et! For mange ledninger! Beastboy, hvis du ikke tager dig sammen og træffer et valg, bliver vores aften ødelagt! Okay, så! Bedstet gjorde det. Hvad så, venner? Så I det? Jeg gjorde det! Betyder det så, at vi skal se min film? Kom nu! Det er super fed! Klik på linket i beskrivelsen for at besøge Cartoon Networks hjemmeside.